Hej og velkommen til endnu en rant eller update, eller hvad man skal kalde det, på kanalen her. Og der vil jeg spørge om, eller ikke spørge, men der vil jeg jo sige, at nu er det simpelthen nu, og sådan, vi skal simpelthen til DHB, og sådan, hvor at jeg har jo tænkt mig, at det skal forløbe sådan, at efter prologen her, og så ved du, at jeg simpelthen bare stille om, og så ved du, og så se, når vi er der, og så ved, fordi så optager jeg simpelthen bare altså sådan simpelthen alt, hvad der er at optage, og så ved du, altså simpelthen bare prøver sådan at fange stemningen af det, og så ved du, så det er sådan helt uden noget uden nonsens og bullshit og sådan der, altså ingen snak og ingen pis og lort og sådan der, altså simpelthen bare hvor jeg går rundt med det kamera og så simpelthen finder, hvad der eller sker rent interessant, eller hvad der er interessant at pege det kamera mod, og sådan det er det, der bliver gjort, så det bliver faktisk virkelig, virkelig spændende. Og ja, og det er jo som sagt sådan en gammel drøm, der er gået i opfyldelse. Og så jeg kan ikke huske, om jeg har fortalt det sidst, jeg sådan teasede om, at jeg skulle afsted, men det har været sådan helt tilbage mange år, før jeg fik bil og kørekort, og så er jeg jo drømt om at tage over, og så du har altid sagt, at noget af det første, jeg skal gøre, det når jeg får min bil og kørekort, det er, at det er simpelthen at så tage til DHB, og så det er en bogstaveligt talt endnu en drengedrøm lidt, der er gået opfyldelse, jo. Så det bliver virkelig spændende. Jeg har jo aldrig været der, og så du, altså jeg har været til så mange andre sådan biltræf og motorshows og alt muligt, men ikke lige Danmarks hurtigste bil, så det bliver virkelig spændende med, om det bliver noget, der er totalt lort, eller om det bliver noget, man skal til næste år igen, eller altså, så virkelig interessant, ja. Så jeg tror egentlig også bare, at jeg bare holder min kæft nu, og så stiller vi om til Padborg Park, og så hvor at det så er et spidssekund for jer, jo. Så, men det er det, vi ses på den anden side, og hold jer munter på forhånd. Tak, hej. Så er vi også simpelthen. Lad os gå afsted, ja. Nej, nu kommer den der. Ja, det må du gøre. Der kommer accenterne trukket efter en Durango, ja.
Så har vi sgu pillet lille under af, og så har de sat noget ordentligt hug, kan jeg sige. Jeg troede lige, det var ikke fedt. Wow. Den er altså badass. Det er en fed vogn, det er. Okay? Ja, med manuel pind, jeg har med eftermonteret diffuser bag i. Du har godt af det. Du har fået farve, jo. Den kan helt klart lidt af det. Og en helt rigtig farve, synes jeg, det er også rød med striver på, ja. Jeg har ladet mig fortælle af nogle kvinder, at når folk fyrer varmave, så skal man bare sætte sig op og hoppe en gang, så kører det hele automatisk. Jeg har ikke selv prøvet det. Ja, du kan jo spørge nogle af dem, der kommer på video. Nej, jo. Jo. Nej, jo. Tager du ikke? Nej. Tager du ikke? Er det kylling? Ja. Ja. Og jeg wiper den igen, ja. Ja. Nå, hvor jeg er de fine. Ja, men Jeg prøver at gøre den kedelige Sankt. Åh, ja, det tror jeg godt, det er den døde Sarah, det her, ja. Ja, Sankt, ja. Jeg tror også, der var Sarah med Pippel, det her. Ja, der var, har vi den faseren. Ja, ja. Der er det. Ja. Det er ja. Det er en 60'er, ja. Og en, der hedder Danny McDonald. Du har lige fået stuerest. 2 måneder. Og du skal sove på sofaen, Danny Boy. Ja, ja. Konen har opdaget det. Så er det måske lukket. Alt er ved at få siddet den der.
Jeg skal overse den der. Ja. Og der er gripping, kan man godt se derovre. Der er fandme fart på den, man er lige bare på den der 240 SX'er. Og ved den 14 og Silvian der. Det er også det med campervinklen, den er virkelig sat op til drifting, ja. Det kan jeg godt se på geden derovre, ja. Ja, og så kan der en hitterkælk ud også, og drift. Åh ja. Kan se det? Boxer 4 og ikke Boxer 2-0 minus. Ja, det er jeg tror også, der er lavet lidt ved den boxermotor der, ja. Ja. Altså en standard en, det kan jo heller ikke trække skinnet af en kop kakao heller jo, så... Ja, det er måske... den godt, men ikke ordentligt. Ja. Og det er en 8-cylinders, den der, en 39. Så det er sådan en... Åh, ja, man. Det er jo... Det er godt nok en flot en 39. Altså, er det ikke sådan en 535i eller 540i? 545 motor er der i. Fedt. Jeg har haft en 523 og en 520i, ja. Og var meget glad for os. Jeg har også haft en 38. Jeg har også haft en 38, men det der, det er jo en rigtig drift-maskine, kan man godt ja, se jo. Ja, det er meget lækkert. Jeg kan også se, at du har sat den op til drift med at kottet skærmen der med styretøjsvinkel og alt det der. Ja, det er rigtigt. Ja, det skal jeg nok, ja. Det har du ikke tid til. Ja. Hvor fanden bliver det egentlig derude? Ja, ja. Se, Danny Morgan. Jeg har lavet aftale til, at du sover uden bil. Så sover jeg på den. Så fik jeg det faktisk på video.
godt balanceret af Lund Stenvig. Nå, hvor er det, når det er til og prøv at se, hvor let de styrer deres biler. Der er ikke noget med at lige ude. Det er fuldstændig. Og hele tiden til. Så trods af Europa er så gammel som den er, så er der altså rimelig god at bruge. Og Alfa Lundstens E30 BMW. Der er Lundstens. Og tak til jer. Sindssygt dygtig til at virke tak til det. Og samtidig som der er. Det er så god stil, din du her. Ej, det er fed. Giv mig din hånd der. Der er jo stadig Lundsten inde i ringen. Der er mere dæk, der skal trykke uden til højre, kan jeg se. Ej, så er det genialt. Ej, det er genialt, det der. Og den der er også meget sød minien der. Ja.
Okay, vi fortsætter. Og jeg skal over kigge på den her 34 der. Åh ja, mand. Fuck da af, men der er vi den der. Det er næsten ikke snuden, der er i kulfiber. Det er den fra Marketplace. Den er faktisk kun med automatgear, men kæft for den fede stadigvæk. GT TR. Kæft, mand, ja. Den kunne være så godt taget med hjem til mig, Anders. Det kunne vi ikke klart. Kæft hvor vil den være fed at køre rundt i. Altså, så vil jeg være ligeglad med, at den er med automatgear og sådan. Bare udseendet og sådan nok til sig selv. Se fronten og sådan, se hvor ondt den ser ud og sådan. Med den der studer med forlygterne og sådan. Jeg har altid elsket den udseende her. Og så har jeg kigget nok, jeg skal gå videre. Og vi kører godt køre åbenbart. Så er der er 33. Hvor ser du om organerne inden? Ja. Er det lige S-100 det der? Åh ja, i Caminoen er fedt. Der har vi simpelthen Silvia med her. Ej, var den flot egentlig, den S5, der er. Det er jo en rigtig, rigtig professionel driftbil, den er bygget som her. Åh ja.
Ja, der er godt nok mange, ja. Det er jo en populær platform åbenbart at bygge på, jo. Jeg vil gerne bruge det der. Ja. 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 Og jeg har Holly Drift der. Ja, jeg stopper. Og der er vinden, som vi snakker om. Ja. Det er rigtig fint, du tager ved. Ja, lad os gøre det, ja. Ja. Jeg er også trømme på, at jeg gerne vil dø, eller noget. Ja. Meget Integra, det er nok det nærmeste, vi har set, og sådan CRX også. Okay, husk Martin, hvis I ser en EG'er, ikke? Ja, prøv at være højt. Så husk at spørge, ja, så spørg ejeren, hvor er den her borte fra Og Emil? Ja? Det var faktisk det, jeg snakker om, at der er nogle af BMW'erne, hvor der er lagt en 2Z-motor i også. Og det er for en Supra, så det er bare sådan en Toyota-motor, det her. Okay. Ja. Fordi det kan man også se med at den står mere op, mens RB26'erne ligger lidt mere ned, ligesom, eller tiltet, ligesom BMW-motoren er. Okay. Men det er meget populært. Det er sådan afhængig af, hvad den applikation, man bruger det i, hvad der passer bedst. Ja. Men det kan godt nok også spille den, og det er jo også fuldkom bygget om, og med køleren bag i og alt muligt. Den er i 92'er her, ja, eller i 90'er, ja. Og kommer Supraen. Der kommer en Supra simpelthen. En A80 Supra. Nå, ej mand.
næstflydet. Skal nok passe. Det er mange, jeg sidder på den gede der. Og ja. Og BMW'en der, det er sådan en, ligesom mega købt. E91, så ja. Ja. Er det turbo, eller det er fordi, det er en diesel, faktisk? Ja. Og en Caprice, ja. Det er jo lige sådan noget, ja. Det er fordi, han er ude på ejerbil. Undskyld. Undskyld. Det er Toyota Sedan, det der, ja. En Ram Van, ja. Er det der? Men det er, det er sådan en amerikaner varevogn, ligesom Manduroen, ja. Hvad er det der? Det er en 929 Master, ja. Det er en Miser. Det er som en Miser Master 929, ja. Jeg tror faktisk lige, den har været med V-Max for nogle år siden, noget. Og så har jeg set den på bil. Action er bagfra. Ja, det er sådan en stor sedan, ligesom den med. Kommer ind til E-graden, ja. Ja, den går nok fin, ja. Rigtig fin, den Type R der. Og der kan du se, den er faktisk individuelt spil, fordi så det er den der S54 eller S50 for M3'erne. Og jeg har vi den, ja. Og ja, S210'eren, ja. Prøv at se, hvad den havde foran. Ja, der var fronten. Der var sådan en stor frontmonteret intercooler på, ja.
Det kan sgu godt være med det. Lasses Automark. Kan du stå og lave lidt mere? Så skal vi lige skøre efter køretøjer rundt om bygningen og ind. Oh, yeah, man. Big man, yeah.